Jeg tror, vi kan stå lige her. Det der, det er Nationalbanken. Og det her billede, det er så fra 47, ikke? Altså 1947. Og den blev så revet ned. Og i 65 begyndte man at bygge Nationalbanken. Det skal renoveres, så det står nærmest tomt derinde. Den er 48.000 kvadratmeter stor. Og vi har fået lov til at snuse rundt i alle krogene derinde. Det er seddelpressen. Det er der, hvor de lavede penge. Og så har jeg også hørt, at der skulle være en skydebane indenfor. Så skal vi se, om vi kan finde den. Vores metropol forandrer sig helt vildt i de her år. Gammelt rives ned, og nye byggerier skyder op overalt. Men indimellem alt det nye findes der stadig både gemte og glemte steder. Jeg henter lige det koben. Ja, fedt. Hvor offentligheden ikke har adgang. Ui, det her, det er pengesedler. Og hvor vi har fået lov til at gå på opdagelse i små tidslommer, der oser af historie. Ui, der er langt ned. Massivt bombeangreb mod kvarteret øst for Østerbrogade. Wow. Og det er altså fordi, der er renovering af det er det, ja. hele Nationalbanken. Det er fordi, det er nødudgang, hvor det før var hovedindgangen. Det er eddermame stort, ikke? Første sal, er det ikke sådan? Der sidder jo nogle mennesker her og arbejder. Jeg finder direktørens kontor. Op. Endeløse gange med pæretræ. Meget fint pæretræ på siderne. Hallo? Åh, det er et ordentligt fint kontor, hva'? Jeg tror, det er de tre her. Det er simpelthen de tre direktører, side om side. Udsigt til magtens centrum og den gamle Børsen. Vedrørende bankens indendørs skydebane. Det er sjovt, der er en skydebane, ikke? Den skal vi finde. Ja, hjemmeværende, de fik åbenbart lov til at bruge skydebanen. Tilladelse for medlemmer af Danmarks Nationalbanks Skytteforening. Det har jeg fået fortalt i hvert fald, at der i den gamle bygning var en skydebane også. Og dengang der havde man også bevæbnede vagter, så det giver jo ligesom en eller anden sammenhæng. Altså man grundlagde Nationalbanken i kølvandet på Napoleonskrigen. Staten fik så store udgifter til militæret, og indtægterne svigtede. Så finansierede den det sit budgetunderskud ved at trykke en masse pengesedler. I 1813 der kom inflationen over 300%. Og det var også det, der førte til, at Nationalbanken blev oprettet i 1818. Så man skulle ligesom sikre sig, at staten ikke igen ligesom bare kunne finansiere sit budgetunderskud ved at få seddelpressen til at køre. Prøv lige at se nogle døre her. Er det fordi, man ikke må kunne høre, hvad den anden direktør snakker om? Lars Rode. Per Callesen. Altså direktør. Kan du mærke magten? Ja. Der er taget store beslutninger herinde. Og sådan noget med rentenedsættelser, ikke? Og rentestigninger, der betyder, om folk må gå fra hus og hjem. Ordentlige bokse, de har, hva'? Ja, du må sige. Prøv at tænke på, hvilke hemmeligheder, der har ligget i det skab. Ja. Personale- og organisationskontoret, hovedkassen, værdipapircentralen. Prøv at se herude. Vola. Og vidste du, at Vola er designet til Nationalbanken? Nej, er det rigtigt? Ja. Det er da sjovt. Det er simpelthen Arne Jacobsen, han har lavet det til den her bygning. Man havde pladsmangel, det havde man allerede efter 2. verdenskrig, og man havde opkøbt nogle ejendomme i nærheden og indrettet dem til brug for kontor og så videre. Og man endte faktisk med at opkøbe samtlige ejendomme i karréen her. Og da man har gjort det, så kunne man ligesom rive bygningerne ned og så få bygget en samlet bygning, som kunne fungere som en arbejdsplads med et fuldt moderne trykkeri med store boksanlæg osv. Arkitekten Arne Jacobsen tegnede en ny stor nationalbank med plads til blandt andet seddelproduktionen, men i dag står produktionshallerne tomme, for vores mønter bliver produceret i Finland og sedlerne i Frankrig. Og det er ikke så mange fysiske penge, der er brug for længere. I 2017 var 23% af alle køb kontant. I 2021 var det 12%. Det er kantinen. Der skulle være sådan noget rygesalon. Ja. Og det er noget med ned og til højre. Prøv at komme med. Så kan man lige få avisen her. Berlingske Tidende. Er det rygesalon, det her? Det er sjovt med den der arkitektur. Det er nærmest som sådan et stort kunstværk, man går rundt i. Jo. Ej,
det her. Det var bare lugte. Røg. Nå, så sidder der, så kunne man have, det er bare sådan nogle kroge. Så kunne man sætte en eller anden redskab op i den. Nå. Så har det været sådan en gymnastiksal. Nå. Rygerrum og gymnastiksal. En del af bygningen, der er det, alt det her pæretræ, det er så, der er PCB i, så det skal så fjernes eller renses ned eller et eller andet. Mm. Også marmoren på facaden, det skal også skiftes alt sammen. Sådan noget norsk marmor. Ja, det er dyrt. Ja. Nå, det ser helt anderledes ud heroppe. Har lugter lidt gammelt. Ja. Pengekasse, ammunitionsskab, skydebane, våbenskab, dartskab og øl. Der er sauna henne. Det er da et lidt specielt sted, tror jeg, at det her skydebanen. Det er skydebanen. Der er ikke blevet ramt i bullseye der. Jeg ikke håber, at rigets sikkerhed afhang af det der. Prøv at se, hvor mange der også har skudt helt ved siden af. God. Den er da helt skæv. Der er også nogen, der lige har ramt fuldstændig ved siden af. Altså, at det her sådan nogle patronhylster. Jeg tror, det er sådan nogle patronhylster. Der er også sådan et våbenskjold på. Og så står man der. Det var faktisk sådan, at da man byggede den her bygning, så færdiggjorde man den i flere forskellige etaper, fordi man skulle stadigvæk fungere som centralbank og stadigvæk trykke penge og sådan noget. Og den første del af bygningen blev så færdig, så man kunne få flyttet seddeltrykkeriet fra den gamle bygning og til den her bygning her i 1971. Hold da op. Det er stort, hva'? Wow. Prøv lige at se her. Ja. Ser jeg det ikke her, eller hvad? Er det sådan der? Der er en dør nede for enden. Det passer perfekt. Ja, det gør det. Kan du se det? Ham der, han har stået lige derovre. Og det der, det ligner... Er det 100 kronesedler, de er i gang med at lave det her? Det er jo også Arne Jacobsen, der har designet dem. Til Nationalbanken. Altså, de holdt jo op med at lave penge i 16 her. Altså kontanter. Ja. Der er blevet kørt mange milliarder på den her. Hvad? Ja. Okay, det er den gamle vaskehal. Der er nogen, der har brugt den til noget andet. Lige for tiden. Det er meget fint. Men det er simpelthen fordi, de havde deres egen vaskehal til pengetransporterne. Så de ikke skulle køre dem ned på tanken og vaske dem. Det var meget smart. Mm. Det er bare skrald, ikke? Mm. Ej, prøv at se. Det er pengesedler. Det her, det er pengesedler. Nej, hvor vildt. Det er simpelthen destruerede sedler. Du kan se, der er rester efter en 100 kroner. Der er lidt fra en 50, der er mange 50'er her. Så altså, hvis vi tog sådan en ordentlig håndfuld, ikke? Så bare satte os til at sætte dem sammen derinde. Nu bliver rige. Det er simpelthen gamle sedler, som er taget ud af drift. Slidte sedler eller ødelagte sedler, så bliver de sendt herind. Nej, de lugter absolut ikke noget. Okay. Den er jo designet til ligesom at skulle indgyde tillid, kan man sige. Det ligger jo i det koncept, som arkitekten ligesom har designet bygningen ud fra. Det er altså sikkerhed på højt niveau. Der er lys. Der er lys. Ja. Der sad simpelthen en vagt hernede i mellemgangen her. Og det er eddermame en stor pengeboks, det her, hva'? Er du vild? Ja. Der har været mange milliarder herinde. Det er jo bare et rum, men på en eller anden måde er det jo også helt vildt. Ja. Det er her, pengene kommer fra. Det må være et af de sikreste steder, altså i landet. Altså, vi er 2 etager under jorden, ikke? Kæmpe boksdøre, vagter. Det skulle være terrassen heroppe. Nej, prøv at se. Så er der sådan lidt ukrudtsblomster også, men det kan bierne godt lide. Ja. Man kan se langt her. Det er godt nok et stort hus.
tror, det bliver mega flot, når det bliver færdigt. Ny marmor og alt det der. Og det er en fredet bygning, det er også derfor, at det er så dyrt at renovere, ikke? Fordi tingene skal være helt, som Arne Jacobsen havde tænkt det.